som på pletten står, når han hører alarmen går. Og så hurtigt som et lyn er han klar til at redde byen. Hjælper her og der, brandmand som altid hvor sker. Brandmand som hjælper store og små, som han er modig som få. Brandmand Sam. Nipper, jeg sagde apport, ikke spis. Nå, du er en fin lille fyr. Ah. Det er da et sjovt sted at vaske op sammen. Jeg vasker ikke op, Elvis. Jeg giver Radar en VASK. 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 Jeg elsker at blive vasket. Nu sagde du det. Radar, kom her. Undskyld, Sam. Fanget. Anden runde. Forhindringsbanen. Nipper vinder helt sikkert den her runde. Nej, døren er låst indefra. Vi må ringe til brandmand Sam. Der er brand i Holefish Caféen, og Nipper og Løve er fanget derinde. Brandmand Penny. Brandmand Sam. Ilt 100%. Strømmen er slukket, Sam. Undskyld, at jeg tog snoren af Nipper, Gareth. Ja, Nipper kan være ret livlig. Undskyld, brandmand Sam. Ja, undskyld. Det går nok, I to. Men I må altså love at holde bedre øje med jeres kæledyr. Uli vil gerne vide, hvem der vandt konkurrencen. Altså, det ved jeg virkelig ikke, for der er ingen, der har krydset målstregen endnu. Sådan! Publikum går amok! Norris vinder! Med knorhår! Værsgo, James. Og værsgo, Norris. Snuplik solsikkefrø. Jeg er meget vild med dit overskæg. Og for at vise stort mod og handlekraft ved at redde sine kælekolleger, er der en særlig hædersmedalje til Radar. God hund. Du kan få det bad en anden dag. Se! Hunde er bedre end katte. Hunde er vist egentlig gode nok. Og katte er vist egentlig også gode nok. Tillykke til Radar og Norris. Norris? Hvor er Norris? Nej, det kilder. Nej, Norris, nej!